Hej, mit navn er Maro Kadokken, og jeg er sundhedsekspert, og jeg vil rigtig gerne dele min viden med dig, der arbejder med at gøre andre sunde og inspirere andre til sundhed. Så hvis du er fysioterapeut, diætist, hvis du er akupunktør, HR-direktør eller personaleansvarlig i et firma, så skulle du overveje at komme med på mit sundhedsrevolutionære forløb på rådgiverniveau. Her deler jeg de 15 års erfaring, jeg har inden for sundhed, og hvordan man finder ud af at optimere folks sundhed på personplanet. Jeg deler alle de fif og tips og tricks, al den viden jeg har og har gjort mig, i forbindelse med alt det arbejde, jeg har lavet med personer en til en i konsultationer, ude i organisationer, med at undervise læger, forskere osv. og også lærer fremme. Så det er et 13 måneders forløb, og vi kommer simpelthen til at gennemgå hele kroppen og hvordan den virker. Og vi kommer både til at se på dig, men så bruger du også den her viden, så du kan bringe den videre til alle dem, du arbejder med, og rådgiver om mere sundhed og inspirerer til mere sundhed. Så vi kommer til at tale om energi, fordøjelse, immunforsvaret, hjernen, hormonerne. Vi kommer til at tale om afgiftning. Er der noget om det, eller er det noget fup? Alle velfærdssygdommene. Hvordan screener man for dem? Hvordan behandler man med kost og levevis? Så i løbet af 13 måneder, når vi gennemgår alle de her forskellige emner, så ender du faktisk med at være helt perfekt, hvis det kommer til at inspirere andre til sundhed. Så har du den nyeste viden, og du har både taget nogle trin fremad ved din egen sundhed, så du er blevet endnu bedre til at tage vare på dig selv, og du har lært, hvordan du bruger det sammen med andre. Og det er den viden, jeg gerne vil dele med dig, fordi jeg vil gerne have, at der er noget sundhedsrevolution i den her verden. Og så må der jo være nogle flere, der gør det. Så hvis du kunne tænke dig at blive sundhedsrevolutionær rådgiver på cirka 13 måneder, så synes jeg, du skulle se nærmere på mit program. Og så håber jeg at se dig her med. Du får en hel masse materiale. Der er masser af undervisningsvideoer, der ligger online. Vi har en live-dag, vi slutter af med. Der er opgaver, du skal lave, så du får implementeret din viden. Og du får også mulighed for at interagere med mig på webinars, så 2 gange om måneden på nettet, der kan du simpelthen stille mig spørgsmål om det sidste emne, vi har fat i på uddannelsen. Så det vil sige, uanset om du sidder i Dubai, Hjørring, København, Aarhus, Los Angeles eller hvor det er, så kan du være med. Fordi det hele det får du direkte igennem din computer. Og så kommer vi selvfølgelig også til at arbejde med madlavning helt konkret. Kom ud i køkkenet. Jeg viser dig simpelthen de mest fantastiske bisetricks, så du får mad, der er rent medicin forklædt som hæmmerigs mundfuld. Så jeg håber, du vil være med. For jeg vil rigtig gerne dele min viden med dig, så du bliver en endnu dygtigere rådgiver, og så der er endnu flere, der får glæde af den viden, jeg har erfaret mig. Ses vi.